guys. Your dads are home. Yeah. Hey guys. Vi er i Odense, som altid. Og vi skal lige lave review. Vi skal lave review på den her quarter. Vi er bare rigtig gode. Eskild, er der nogen first impression? The quarter, man. Det er ikke rigtig min første impression, men... Yeah, definitely is. It's very good. Very good quarter. And mellow. Hej. Hvordan er quarteren, Ludvig? Det er meget DIY, meget fed. Ja, den her er meget DIY. Nej, Det er ikke den, vi snakker om, Ludvig. Det er den her. den er rigtig fed. Er den ret? Sig det. Den er rigtig fed. Den er rigtig fed. Den er ekstremt mellow. Which is no good if you ask me. I kan se, det er mere eller mindre en fucking bank. Helt klart, Ludvig. Lad os se. Ja. Fra 1 til 10, hvad siger vi om den? For en lille quarter. Ja, ja. I must say... 8. 8? Yeah, I think it's... Ja. What it is. Alle skateparks skal have en lille quarter. Og i forhold til, at det her det er vores lille quarter, then this shit... Ryk dig, Ludvig. Undskyld. Kan du ikke være lidt her? Så den her er altså god. Både som warm-up og som nybegynder. Vil du ikke sige det? Det er et godt sted at varme op. Jo, og det er et godt sted for at lære ting. Ja, Også. helt klart, Ludvig. Det er en rigtig perfekt stil. Wow. You fucking idiot, Ludvig. Wow. Okay, så. Jamen ja, okay. Den er en rigtig dejlig præcis. Ja. Stigningsniveau er perfekt. Perfekt. Let's see it, baby. Okay, Ludvig. Der kunne jeg se, at der er lige så stejl som en bank her, fordi han kunne lave det. Hvad synes du om... Hold da op. Hvad synes du om quarteren derovre? Den er meget fin. Ja. Er der noget andet, du gerne vil sige? Den er meget elegant. Elegant? Ja. Ja. Hvad synes du, når Ludvig han skater, er han god til det? Nej. Hej Milas. Hej. Hvad synes du om quarteren? Jeg elsker det. Du elsker quarteren. Hvorfor elsker du quarteren? Den er mellow. Du kan ikke finde ud af at skate rigtige ramper, vel? Man får ikke så meget fart på i den. Nå, okay. Oh yeah, baby. Du er fuck. Så er der den her trekant. Den kan Eskild bare... Den river han bare på, han gør. Ja, this thing. Trekanten, hvad siger vi? Pole. Er det overhovedet rigtigt? Det er vel en pole jam? Selvfølgelig er det en pole jam. Ja, det er en pole jam. Jeg skal lige have total cinematic shot. Den er meget god for begyndere. Den er god for begyndere. Fordi den er meget mellow. Ja, alting vi har røv mellow. Og du kan bruge den begge veje. Ja. Til gengæld så vejer den ikke noget, så hvis du kommer med for meget fart på, og du ikke rigtig manier op i den, så rykker den sig. Det kan jeg også noget. Ja, det er charme. Klart. Fuck, man. Wow. Gjorde den as?
Goddamn. Nogle sidste ord til den her obstacle? Nej. Nej.